Ja, velkommen til... Du snakker over. Hej og velkommen til Flex. Ja, i dag så skal jeg køre den her gudsmagnet med olie bagpå. Som I kan se, så det her, det er koblingen. Og det der, det er koblingen for sådan nogle kortbenede. Og det der, det er... Ingenting. Det her, det er gearne. Og den her, det er... Ingenting. Det her, det er for at fyre op på den. Og det her, det er for... Når den sidder i det der klik der, så er den helt startet. Og når så du fyrer den helt op, så kører den meget hurtigere. Så herinde, der sidder det der benzin og alle de der forskellige ting i. Ja, og her kan du sidde og... Normalt plejer der også være 2 stole op i traileren. Ja, og så kan du også sidde i en kælk, hvis man kører på græsset. Ja, og så hvis vi er ude på græsset om sommeren, så kan man også sidde på kælk bagpå, som så ligger der. Normalt. Ja. Og nu vil vi demonstrere en tur i den. Og om noget tid, så sætter vi også en hækspoil på her. Den får vi lave en anden video med. Du skal sætte en orange hækspoil her. Den som ligger der. Okay. We are ready to go. Nu kører vi så op på gassen. Hold da, blok gas igen. Ej, forkert væk. Igen. Ja, det var så dækdans. Og det er så kussemagneten. Og man kan samle 1, 2, 3, 5 kusser op. Og du skal lige løbe efter den igen for at komme på den. Wow. Og det var så kussemagneten. Ses dem på Facebook? Nej, YouTube.